Ja, så jeg vil bevise gældsformlen, som er et udtryk for annuitetsgæld. Og det er altså den her formel, vi har her, og den er et udtryk for G, som er den samlede gæld, til antallet af terminer, som er N, og så har vi altså Y, som er afdraget, og så har vi R, som er renten. Og beviset starter med, at vi definerer gælden til de forskellige terminer. Så til første termin, der vil det samlede gæld være lige med det oprindelige gældbeløb ganget med renten minus afdraget. Til anden termin der vil den samlede gæld være gælden fra første termin, og så ganger vi så fremskrivningsfaktoren på minus afdraget. Og det kan vi altså omforme, så det ser sådan her ud. Til tredje termin gør vi altså det samme, hvor den samlede gæld vil være den samlede gæld fra anden termin, og så gange fremskrivningsfaktoren minus y. Og det kan vi igen omforme, så det ser sådan her ud. Så til n terminer, der gør vi altså det samme, hvor vi har den samlede gæld til n terminer er lige med g gange renten opløftet i ente minus y gange 1 plus r opløftet i n minus 1. Og det fortsætter vi altså med at gøre, så vi har n minus 2, n minus 3, indtil vi kommer helt ned til y gange 1 plus r opløftet i anden minus y gange 1 plus r minus y. Så det er altså der, hvor man slutter. Så når hele gælden er betalt, så har vi altså, at gælden til antal terminer er lige med 0. Så for at bevise dette, så skal vi isolere g, så det starter vi med, hvor vi har det her udtryk, hvor gælden er lige 0. Og så starter vi altså med at isolere g, det udtryk, hvor g er i. Så vi lægger det her udtryk til over på den anden side. Eller vi lægger hele det her udtryk til på den anden side. Så gør vi det, at vi ganger fremskrivningsfaktoren på begge sider af lighedstegnet. Og så ganger vi så fremskrivningsfaktoren ind i parentesen på højre side. Så den ganges ind i det her udtryk. Og så får vi altså det her udtryk hernede. Det vi gør nu er så at trække to udtryk fra hinanden. Så vi har det her udtryk, og vi har det her udtryk. Og dem trækker vi fra hinanden. Nej, det passer ikke. Sorry. Vi har det her udtryk, og vi har det her udtryk. Det her hernede. Og det trækker vi altså fra hinanden. Og det gør vi altså kun fordi det virker, og så får vi en masse led til at gå ud med hinanden. Så vi trækker de her to fra hinanden, og får altså det her lange udtryk, hvor vi kan se, at for eksempel at det her led, det går ud med det her led, og at det her led, det går ud med det her led, og det her led, det går ud med det her led. Og det vi har tilbage, er altså det her udtryk. Og det her reducerer vi så til at se sådan her ud. Og det kan vi yderligere omforme ved at gange sætte y uden for parentesen på højre side, og så får vi altså det her udtryk. I det her udtryk isolerer vi så g ved at dividere det her led over på den anden side. Og så starter vi altså med at sætte y uden for parentesen, altså uden for brøken her, og så deler vi så den her brøk op i to dele, så vi har det her udtryk. Og det vi gør nu er så at dele den her brøk yderligere op i to dele, så vi får den her brøk. Og så kan vi så se, at det her led, det kan omformes til at se sådan her ud, og så kan vi så reducere den her brøk til at se sådan her ud. Og så ved at sætte de her to brøker sammen igen, så får vi altså så det her udtryk, som er gældsformlen, altså formlen for annuitetslån.